Hej, jeg hedder Henning Hansen. Jeg er driftsmedarbejder i Hvidovre Fjernvarme. Jeg vil gerne vise lidt om, hvordan man indregulerer, hvordan man fylder vand på sit anlæg, og så vil jeg gerne vise lidt om de forskellige komponenter i en fjernvarmeunit. Her har vi selve uniten, her har vi varmebeholderen. Jeg vil lige afmontere kappen, så man kan se de komponenter, som man kan justere og regulere på. Her har vi vores ECL 110, en værkkompenseringsanlæg. Her har vi vores manometer, så vi kan se, hvor meget vand vi har på anlægget. Det er vigtigt, at den ligger inden for det grønne område. Her har vi vores pumpe, som pumper vandet rundt i vores centralvarmeanlæg. Fjernvarmeunit kan se ud på mange forskellige måder. Her har vi en ny type, en Thermix. Og hvis vi åbner og kigger ind i den, så kan vi se, at vi har fået placeret en måler indeni. Vi har vores værkkompenseringsanlæg. Den sidder her. Og så har vi en pumpe monteret her. Her har vi vores energimåler. Den øverste knap er til at bladre rundt i menuen. Den nederste knap er typisk kun for installatøren. Ved at trykke på den øverste, så starter vi på megawatt-timer. Så går vi direkte over til kubikmeter, hvor mange kubikmeter der er løbet igennem. Så har vi, hvor mange timer den har været monteret. Så har vi fremløbstemperaturen og returtemperaturen. Og her har vi afkølingstemperaturen. Så har vi meget forbruget af lige her nu, liter i timen. Og så har vi, hvor mange kilowatt vi forbruger lige her nu. Her har vi vores værkkompenseringsanlæg, ECL 110. Den styrer faktisk det hele selv. Fremløbstemperaturen bliver justeret ved hjælp af udetemperaturen. Man kan i visse tilfælde, hvis man under specifikke forhold fryser, så kan man gå ned og skrue en lille smule op, og det gør man på plustasten, der hvor pilen står udfor, og så trykker man en eller to op, så vil man få det lidt varmere. Man skal så blot huske at regulere den tilbage igen, og den skal som udgangspunkt stå så lavt som muligt. Når den står på komfort, betyder det, at man har en ensartet temperatur hele døgnet. Man kan også sætte den over på automatik, hvilket man gør ved at trykke på pilen ned og trykke på minustasten, så kommer den over at køre på automatik. Når man sætter den på auto, kræver det, at man selv indtaster de perioder på døgnet, hvor temperaturen skal være sænket. Uanset om ECL'en står på komfort eller automatik, sørger den selv for at lukke for varmen ved en udtemperatur på over 18 grader. Pumpen kører lige i øjeblikket på det modulerende trin. Man skal som udgangspunkt køre på det laveste trin. Men har man en radiator, som man har svært ved at få varme på, så går man lige ned, og så skubber man lige en enkelt gang op. Og så vil man kunne mærke, at der kommer varme ud i den fjerneste radiator. Når du kører på den højre side, så er det typisk anlæg, der er tostrenget. Det vil sige, at der kører 2 strenge ud til radiatorerne. Når man kører over på den venstre side, så er det typisk til etstrenget anlæg og til gulvvarmeanlæg, der skal have en fast hastighed hele tiden. Vi kan se på vores manometer, at der skal fyldes vand på. Så nu vil jeg vise, hvordan vi fylder vand på. Jeg har monteret en slange på koldvandstilgangen, som sidder her, og på centralvarmetilgangen, som sidder heroppe. Nu har vi fået fyldt vand på vores anlæg, så nu har vi cirka 1,5 bars tryk i vores anlæg, hvilket er det mest optimale. Hvis vi kigger her nedover under varmebeholderen, så har vi vores reguleringsventil. Det er den, der regulerer temperaturen til vores varmebeholder, det varme vand. Den skal stå på cirka mellem 5 og 6. Så har vi det optimale 55 grader. Grunden til, at temperaturen i varmebeholderen skal være 55 grader, er, at ved en for lav temperatur er der grobund for legionellabakterier, og ved en for høj temperatur er der muligheder for kalkofældning i varmebeholderen. Temperaturen på din varmebeholder regulerer du på reguleringsventilen. Den skal typisk stå mellem 4 og 5 for at holde omkring de 55 grader. På det her anlæg sidder koldvandspåfyldningen under varmebeholderen. Vi har monteret en slange, og centralvarmedelens påfyldning sidder under uniten. Og her til sidst vil jeg gerne anbefale, at folk tilmelder sig vores gratis fjernvarmeserviceordning, hvor man kan få tilbudt et gratis energieftersyn af hele huset. Og man kan tilmelde sig på udbygning.dk, og hvis man har spørgsmål, kan man også henvende sig til udbygning.dk.